sammen med Lucien, sammen med vores destination i dag. Lucien ligger jo på enden af, eller på foden af Mont Ventoux, som vi gennem nu lang tid har kunnet skimte, og med en vis ære på det fjerne, lad os se, at vi kan passe over. Allerede nu med en forventning om, hvad der skal ske i morgen. Indtil videre, som I kan se, så går det fint. Folk er glade, solen skinner, og det er helt fantastisk. Scenery, vi har på Ejers. Rigtig fransk. Så er oksen for. Vi må se i morgen.